Så velkommen tilbage til Ohms lov. Jeg ville denne gang prøve at anskue Ohms lov ud fra samme princip, som vi kigger på, når vi beregner et areal af en rektangel eller kvadrat. Godt. Jamen, prøv lige at se med her. Vi er enige om, at U er lige med I gange R. Og så forestil dig nu, at U det er vores overflade eller vores areal, som sådan set er produktet af de to sider, som hedder R og I. Lad os nu antage, at de her to sider, at de begge to er 1 meter. Så det her stykke, I kan se, det her skala op i venstre hjørne, I kan se, den lader vi som om, at den er 1 meter lang. Og hvad er 1 meter gange 1 meter? Jo, 1 meter gange 1 meter, det er jo 1 kvadratmeter. Yes, 1 meter i anden. Og på samme måde, så fungerer Ohms lov, at 1 volt, det er lige med 1 ohm gange 1 ampere. Jeg skal kigge ned på billedet til venstre igen. Så på den her måde, så anskuer vi spændingen som en todimensionel enhed i den forstand. Vi går lige videre. Okay, her har vi vores trekant, hvor vi har U på toppen, og så har vi I og R i bunden. Nu skal vi lige prøve at kigge lidt nærmere på, hvad den kan. Sådan her. Yes, og på denne måde så tager vi vores hånd, og først så vidste vi jo ikke, hvad vores spænding var. Så nu holder vi hånden over U, og på den måde vi her kan bruge den her trekant, det er jo, at så har vi I gange R er lige med det, som hånden skjuler. Og så på samme måde, ikke den jeg skulle have fat i, på samme måde, så hvis vi nu holder hånden over bogstavet I, så kan vi se på trekanten, at U divideret med R er lige med I, som nu er bagved vores hånd. Og ligeledes så tager hånden hen over bogstavet R, og kan så se, at U divideret med I er lige med R. Så vi kan se, at hvis vi tager 1 volt divideret med 1 ampere, så får vi 1 ohm. Og 1 volt divideret med 1 ohm er lige med 1 ampere. Og tilbage til udgangspunktet, så har vi 1 ohm gange 1 ampere er lige med 1 volt. Så nu fortsætter vi videre og skal lige have nogle andre tal på. Lige sætte det i en sammenhæng. Stadigvæk så har vi samme skala, men nu har vi bare nogle nye længder. Og hvis vi nu kigger på den her, så kan jeg sige, at 1, 2, 3, så side 1 er 3 meter lang, og side 2 er 1, 2 meter lang. Så skal vi lige se, hvad det bliver af det. Så 3 meter gange 2 meter, hvad bliver det? Det giver 6 kvadratmeter. Så arealet på den her rektangel er sådan set 6 kvadratmeter. Og hvis vi nu putter vores formelbetegnelser fra den elektriske verden, så har vi jo sådan set, at 3 ohm gange 2 ampere er lige med 6 volt. Og her har vi vores trekant igen. Skal vi se, om vi ikke kan bruge den. Yes. Og derfor så har vi 3 gange ohm gange 2 ampere er lige med, ja, hvad bliver det? Og der har vi vores hånd igen. Og så kan vi jo bruge vores trekant til at se, at jamen, det er formlen I gange R, vi skal bruge, som så er
3 ohm gange 2 ampere. Sådan der. Og igen, hvis vi nu kigger på den her, så kan vi se, at det fungerer på samme måde. I gange R, så har vi 2 gange 3, og så har vi U divideret med R, det vil sige 6 volt divideret med 3 ohm, det er lige med 2 ampere. Yes. Og U divideret med I er lige med R, så har vi 6 volt divideret med 2 ampere er lige med 3 ohm. Så jeg håber, at I har lært noget nyt i dag, og at det også giver anledning til nye spørgsmål. Tak fordi I så med.